Yeah. Why do I feel this cold inside on a sunny day? You know I dream so much of you when I'm wide awake. Lookbook til den sommergarderobe. Ellers er der ikke andet at sige, end jeg håber, at du vil give den her video et like og subscribe på min kanal. Det vil jeg blive så mega, mega, mega glad for. Ha' det rigtig godt, til vi ses igen, og tak fordi du så med. Hej!